Das geht pro Deuterium. Da habe ich prinzipiell ja drei mögliche Übergänge. Wir können nachfragen. Mi, den Lebensenergien, Mi Limit. So, wir können gehen von Mi Limit zu Mi Limit 0. So, von Mi Limit 1 zu Mi Limit 0. Der erste, das will sagen, wir haben von x von 1 zu 0. Und jetzt da nehmen wir mal den Summen, wie wir hatten vorher. Das ist von 1,5. Also von wie 0 i plus von 1 plus 0 i minus von 1. Und präzis den Summen ist da jetzt um vorher. Mi Limit 1, der ist den höchste Werte der Mi. Så hvis vi virker med i plus på den, som prøver at gøre den højere, det går ikke. Så det integral giver 0. Mens det integral er vi nødt til at regne ud igen. Så vi får vores kvadratrodfaktor en gang til. Og hvis jeg nu tager det hele med, så er det en halv fra her. Og så får vi vores drej. Og så får vi vores kvadratrod. Men nu er det jo i er lige med 1. Så den første del er 1 gange 1. Plus 1, det er i gange i plus 1. Og så minus, nu skal mi komme, og mi det er jo før 1 her, så vi får 1 gange 1, og det er i minus, så er det minus 1. Godt sagt, den del af det kvadratrod forsvinder, og her får vi 2. Og så får vi overlap mellem fra mi lige med 1, men i minusapparater, den går 1 ned, og 1 ned, det er til 0. Og de er også nummeret, så det giver 1. Så i alt får vi rent faktisk, det giver jo 2 herinde, kvadratrod 2, så vi får 1 over kvadratrod 2 gange hos 3. Det er heller ikke 0, den er også tilladt. Så det er fuldstændig ligesom her, bortset fra mi er altså en anden værdi. Og derfor bliver det der også lidt anderledes, men det er også ikke tilladt. Så lad os kigge på den måske lidt mere interessante. Hvis vi går fra her op til minus 1. Det vil sige fra mi lige med 1 til mi lige med minus 1. Så vi har minus 1. Vi har i plus, vi har 1, det giver en halv, og så integral i plus og 1. Det behøver jeg næsten ikke skrive mere, fordi det ved vi. Kommer også til at være 0, fordi vi har stadigvæk i plus virkende på den med det højeste af mi-værdi. Så den kan ikke komme længere, det giver 0. Men nu har jeg her minus 1 i plus i slår i minus og 1. Så lad os den regne den ud. Så vi får en halv. Så får vi hos 3 og kvadratroden. Den første del af kvadratroden er bare i. Og er afhængig af i. Den er præcis den samme som før. Så får vi minus. Og den næste del, det er rent faktisk igen den samme, som vi havde her. Fordi det er, vi starter jo stadigvæk med den samme mi-værdi her. Så den er fuldstændig det samme. Minus 1, kvadratrod. Men nu hvad får vi så? I brænden havde vi minus 1. Så lader vi i minus virke på 1. Det har vi også gjort her. Det giver 0. Men det giver 0, fordi de to er, det er jo ikke det samme spinfunktion, de er ortogonale. Det vil sige, at det hele integral er 0, den er forbudt. Ja? Når vi taler forbudt her, er det så på samme måde som med rotations- og vibrationsspektroskopi, hvor nej, det bare betyder, at det ikke er eller er det her sådan helt forbudt?
Det er meget mere forbudt. Den er i hvert fald, altså, det er et rigtig god pointe. Fordi al den her udregning, som jeg har lavet her, den er så set virkelig eksakt. Præcis der. Så den eneste, hvor det er et eller andet, at vi starter med at have som vekselvirkningsoperator kun noget linjer i magnetfelt. Vi har, altså i som vekselvirkningsoperator havde vi jo H1 var minus, og så gamma A I gange B1. Den der. Og det er så set en tilnærmelse. Fordi i princippet kunne der også være noget, som er kvadratisk i feltet. En vekselvirkning, som er kvadratisk i feltet. Den har vi ikke med. Så her er der en tilnærmelse, at vi tager det som operator. Men alt matematik, som vi har lavet herfra, den er eksakt. Og det er den jo ikke i rødt vip. For det er også i rødt vip, hvis du har valgt en perturbationsoperator, der var den jo tilsvarende, der var den jo bare minus my gange det elektriske felt. Med en dipoloperator. Men der bliver jo lavet talerække udviklinger af, hvordan dipolmand ændrer sig med vibrationer osv., og der bliver masser af ting smidt væk. Og det er de ting i den talerække, som medfører, at forbudt i rotation mener bare er ikke så hyppigt. Men her forbudt er meget mere forbudt. Og de integrater kan vi alle regne ud, bare på et serviet i en café. Det kan jeg altså ikke gøre med rotations, vibrations eller elektroniske overgangsdiplomantintegrater. Dem kan vi bare regne ud på en tavle eller et café. Godt, det er så den er tilladt. Den der er der for tavlen i en café, ja. Og den er forbudt. Den der op kommer så også til at være selvfølgelig tilladt, og den vil jeg ikke regne ud.